Jeg er i gang med min Jenny Jacket fra Petit Knit. Jeg er nået til de her vendepinde, vi skal lave for at forme nakken. Og på de pinde, der skal vi jo vende, og vi skal strikke indtagninger, og vi skal huske at lave smoksamlinger og alt muligt. Så hvis du er bange for at miste overblikket over de her smoksamlinger, så orienter dig lige nu her. Jeg er på den første pind i de her vendepinde, og den er fra retsiden af, og jeg kan se, at jeg på den sidste retpind har lavet smoksamlinger. Så jeg skal altså lave smoksamling igen, ikke på næste retpind, men næste retpind igen. Og så kan man lige skrive det ned i sin opskrift, hvilke pinde det er, man skal lave de her smoksamlinger på. Jeg tænker, at vi godt kan se det, når vi strikker frem og tilbage, fordi vi er jo nået så langt her, så vi har styr på mønstret. Men hvis at du er lidt bange for at miste overblikket, så kan du altså lige skrive det ned i din opskrift. Men jeg er som sagt på den første pind her, hvor jeg skal vende, når der er 3 masker tilbage på pinden. Så jeg vender rundt her og håber, at jeg ikke får væltet kameraet med den her kæmpe sweater, jeg har her. Sådan der. Og så laver jeg bruger teknikken German Short Rows. Og hvis du ikke kender den, så har jeg altså en video på den. Men nu vender jeg lige her. Sådan der, og så orienterer jeg mig lige her, hvad jeg har her. Jeg har en vrang, og så fortsætter jeg bare med at strikke her på vrangsiden, indtil at jeg har 3 masker tilbage i den anden ende. Men jeg tænker, at der hvor der kan opstå tvivl, det er på den pind, hvor vi også skal lave de her smoksamlinger. Så nu strikker jeg lige hen til den retpind. Jeg er på vrangsiden nu her, og skal til at vende, og på den næste retside herom, der skal jeg altså lave de her smoksamlinger. Så nu vender jeg lige rundt en gang her, og laver min vendemaske. Sådan der. Og så orienterer jeg mig lige på, hvad jeg har tilbage her. De sidste 4 her inden markøren, de udgår jo til at lave en indtagning. Så det er altså de her masker her, jeg har tilbage, og der kan jeg se, at jeg skal lave smok omkring de her 6, altså den her samling her. Nu har jeg lavet min smoksamling her, og jeg skal nu bare lave min indtagning og fortsætte, ligesom vi plejer at gøre, indtil at der i mit tilfælde her, der er 9 masker tilbage på pinden, hvor jeg skal vende igen. Når vi så kommer ned i slutningen af vores retpind her med de her smoksamlinger, så skal vi selvfølgelig lige orientere os igen mod, hvor vi skal vende henne. Jeg har lige lavet min indtagning her, og så ser jeg lige, hvor jeg skal vende henne. Jeg skal vende, når der er 9 masker tilbage. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så jeg har altså det her tilbage, så jeg kan fint lave en smoksamling her, strik 2 vrang og vende. Nu har jeg lige vendt for sidste gang her på min Jenny Jacket. Der er desværre ikke flere smokpinde i min størrelse. Så nu vil jeg simpelthen bare strikke som maske viser, selvom jeg faktisk er nået til en smokpind, som I kan se. Men jeg vil strikke som maske viser det antal gange, jeg skal i min størrelse. Strik 2 ret sammen, strik pinden ud, og så vil jeg lukke af på vrangsiden, og så er vi ved at være færdige.